Hallo? Os, der bliver nummer 1, mand. Nummer one, man. Der kommer cyklisten. Hvad så? Skål! Pitstop! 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 Det ligger i Kolding. Så gør man ikke i Kolding. Nej, men der hvor vi kommer fra, der overhaler man dem fra Kolding. Hell yeah! Kommer til at se røv hele vejen. Hallo forresten. Er der nogen af jer, der ved, hvor det er? Nej! Jeg ved bare, det er den vej. Vi håber, vi finder Fona. Jeg tror, vi Ellers så får vi en fed racer. Ja. Ej, det er sjovt. Vores biler går i stykker. Se, der er problemer med vores bil. Vi har lige pitstop. Hey! Men vi kører fair fight. Det andet hold stoppede rent faktisk for at reparere vores bil. Det er godt kørt, fordi det er fair. Det er fair fight. Vi venter bare. Sydney Lee. Kunne det ikke være sjovt, hvis Sydney Lee han er i byen? Sydney Lee. Det er fair fight. Det er fair fight, ja. Det er fair fight, det er jo. Sydney Lee. Lyder det ikke som hollander? Jo. Hørte I ikke at sang det hollandske fra Timission sang? Han der poltergeist. Den kører vi fra. Viagra. Okay, it's working. Yes, man! Let's do this. Kør! De er mega langsomme. I får baghjul. Vi ses! Here we go. Fona! Fona! De er ikke kørt endnu. De skulle lige tænde musik. Yeah! Kør! Nej! Vores bil er gået i stykker igen. Vi er alt for fede til at køre cykeltræk. Vi er alt for tyge. Vi er for fede til cykeltræk. Ja, vi er alt for fede. Det er ikke så fedt. Nej, Det er jo så det er. Hvilket så er problemet. Er det okay? We will see. We'll see. Hey, mand! Vores taxa er gået i stykker igen! Vores bil er i stykker! Vores bil... Nej! Kør! Hallo, man! Kør! Hallo! Stop! There's problems! It's working. Nej, det er ikke! It's working! Kør for helvede! Det kan fandme ikke være rigtigt, at vi skal tabe! Nej! Kør! Spring vand! Stokken, spring vand ned! Ja! Kør! Kør! Stop for helvede! Vi skal forbi for helvede! Flyt dig for helvede! Død! Bip, bip! Bip, bip, bip! Hallo? Oj! Nej! Den er sgu over os, de gør. Nej, kør! Nej! Nej! Hallo, there's problems! Bilen er gået i stykker igen! Problems! Vent lige! De vandt ikke! Nej! Nej, mand! Nej! Nej! It's okay. I'll do what I can to do. You know we are losing, alright? Nej, vi tabte sgu. Og vi førte så stort, mand. Vi førte. Hvordan føles det at tabe? Så har det føles fucking nederen. Det er ikke engang vores chauffør var bare 70 gange bedre end det derovre, mand. Totalt 70 gange bedre, mand. Prøv at se, at han arbejder hele tiden, mand. Det er pitstop. Og pitstop. Ikke det, der ligger i Kolding, vel? Det er fucking Andreas, mand. Is it working? Nope. Oj! Nu kommer vi! Vi kommer nu! Ja!
tak for kampen. Men Selv tak. tak for kampen. Tak for kampen. Tak for kampen. Hallo, jeg synes stadig, du også, det skulle Ej, vinde. du skal betale ham. Jeg har. Nu skal vi starte.